De vil gerne provokere. De vil gerne få folk til at føle smerte, sorg, men også lidenskab og gøre folk en lille smule liderlige. Hvad var det? Udtrykke, at folk inderst inde har lyst til at have sex med dem selv. Jeg prøver igennem mit værker, jeg synes kunsten er et godt sådan medie til at komme ud med det her budskab, som folk de måske prøver at skjule væk, skjule i deres eget baghoved. Har du flere spørgsmål? Nej. Lad være. Du fjerner. Det er sgu da ikke rock, det der. Altså, hvad?